Bussen, som vi kører i, den er overraskende komfortabel. Og når jeg siger overraskende, så er det fordi, at for mit vedkommende, så er jeg overrasket. Sidst, at jeg var i en turistbus, ja, der var det på skiferie. Det er ved at være nogle år siden, og den var bestemt ikke så komfortabel som den her. Chaufføren hedder Henning, han er super hyggelig. Vi har en rigtig god guide. Det er Morten, som fortæller om turen og som servicerer os undervejs. Men det, der også gør den her bus til at være et rigtig godt sted at være, og vi bruger jo mange timer henne, det er sæderne. Jeg er 1,76, og prøv at se en gang her, hvor god plads der er nede ved benene her. Man sidder altså rigtig godt, og det er et rigtig, rigtig dejligt sæde. Der er selvfølgelig sikkerhedsseler på alle pladser her, så man kan spænde sig. Og så kan sædet tippes, så man også kan tage en lille lur undervejs. Så man sidder altså rigtig godt, og det tror jeg er en rigtig vigtig ting i dag, for det er mange timer, som vi kører i den her bus.